år var der traditionen tro arrangeret en mindehøjtidelighed på årsdagen for de faldne fra 1. verdenskrig, onsdag den 11. november kl. 11.00 på Kirketorvet ved Sankt Mariekirken i Sønderborg. Arrangementet var på grund af pandemirestriktioner ikke officielt denne gang. Traditionen fejres over hele verden. DK Syd var til stede, så vi bringer J.P. Rasmussens tale flankeret af nogle flagbærer og trompeteren blæse til våbenstilstand, efter kirkeuret havde slået kl. 11.00. Der blev lagt to kranse ved mindesmærket. En krans fra Hæren ved J.P. Rasmussen og en fra Sønderborg Kommune ved Stefan Kleinschmidt. På afstand overværede nogle enkelte borgere og folk fra pressen dette arrangement. Vi er samlet her i dag på 102-årsdagen for indgåelse af våbenhvilen ved afslutningen af 1. verdenskrig i 1918. Vi er samlet for at mindes de faldne sønderjyder, som faldt for en sag, som ikke var deres egen. For os sønderjyder betyder afslutningen på krigen ikke blot, at vi mindes de faldne, men også at det var den direkte årsag til, at vi den 10. februar 1920 kunne stemme Sønderjylland tilbage til Danmark, således vi kan stå her i dag med vores elskede flag. Fejringen af 100-året for genforeningen er desværre blevet reduceret på grund af coronarestriktioner, og vi må vente med den store folkefest på Dybbølbanke indtil næste år. Vi står her ved den mindesten, som blev tegnet af Thomas Havning og rejst i 1923. Mindesmærket er påført navnene på 192 faldne fra Sønderborg Sogn i 1. verdenskrig. Rundt omkring i hele Sønderjylland står der på kirkegårdene en tilsvarende mindesten med navnene på sognets faldne påført. På denne dag tænker jeg på de faldne sønderjyder i hele Sønderjylland. Der deltog ca. 30.000 sønderjyder i den første verdenskrig på tysk side. Her har vi navnene på 5.270 døde. Disse navne står blandt andet opført på mindetavlerne, der er rejst på den danske kirkegård i Brein i Frankrig, hvor jeg flere gange har deltaget i mindehøjtidelighederne den 11. november. I Frankrig er den 11. november en national mindedag og en fridag. Og det er jo ikke så mærkeligt, for der døde næsten 1,4 million franske soldater og 40.000 civile franskmænd i løbet af krigen. Jeg er lige netop ved at læse en bog, som omhandler sønderjyders deltagelse i 1. verdenskrig på Østfronten. Bogen er baseret direkte på breve, der er sendt fra fronten, og i endnu højere grad breve sendt fra fronten og til hjemmefronten. Bogen har mindet mig om, hvilke ofre der også blev bidraget med på hjemmefronten. Det må vi ikke glemme, når vi mindes de faldne soldater. Både min morfar og min farfar deltog som soldater i 1. verdenskrig. Begge overlevede heldigvis. Min morfar deltog i alle 4 år på Vestfronten, og min farfar deltog i begyndelsen på Østfronten og sluttede på Vestfronten. Begge har nedskrevet deres erindringer, som er i min besiddelse. Der faldt ca. 9 millioner soldater i 1. verdenskrig, eller ca. 2 gange Danmarks befolkning. Hertil kommer ca. 6,5 millioner civile tab.
Det er ganske forfærdeligt at tænke på. På en enkelt dag i 1916, der døde der for eksempel 20.000 britiske soldater på samme dag. Til sammenligning så døde der i alt 43 danske soldater under indsatsen i Afghanistan. Våbenhvileaftalen blev indgået i en salonvogn i et skovområde ved Compiègne i Frankrig. Aftalen blev underskrevet den 11. november 1914 kl. 5 om morgenen, men med virkning fra kl. 11.00. Den senere fredsaftale blev efter lange forhandlinger indgået i Versailles i 1919. I år er vi på grund af coronarestriktionerne samlet en mere beskeden flok her på stedet, men det ændrer ikke ved, at vi fortsat hvert år vil mindes de mange soldater, som blev dræbt langt fra deres hjem. Vi vil nu lægge kranse til minde om de faldne sønderjyder i 1. verdenskrig. Vi skal helt over. Det er langt. Æret være de faldnes minde. Selve mindesmærket, vi har her bag ved mig, det viser jo de faldne 199 fra Sønderborg. Men hvor mange, der startede tjenesten i Frankrig eller østpå fra Sønderborg, det tal har jeg ikke sådan lige. Nej. Men der er jo de der 30.000 cirka, der bliver indkaldt af sønderjyder. Og hvor vi så har et kæmpe tab jo på 5.270 sønderjyder, der mister livet under den krig der. Og de kommer fra de forskellige byer her i Sønderjylland? Ja, og hvis man kører rundt i alle de små byer her i Sønderjylland, så vil man kunne se mindesten på alle kirkegårdene med faldende fra 1. verdenskrig. Faktisk hver eneste kirkegård har sine faldende. Så går vi lidt tilbage i historien. Hvornår var det egentlig, den der 1. verdenskrig den startede? Starter i 1914 jo efter mordet i Sarajevo, og den konflikt, der så opstår, det ender så med den voldsomme krig, som man jo kalder den store krig, som senere hen kommer til at hedde 1. verdenskrig, der udkæmpes både i øst og i vest. Men det, man nok kender mest, det er slagmarkerne i Frankrig. Det er det, man sådan forbinder med 1. verdenskrig, skyttegravskrigen dernede. Og i løbet af de fire år, der bliver de der 30.000 sønderjyder indkaldt. Det er jo efter 1864 jo, hvor det bliver tysk jo. Ja. Og derfor bliver de danskere, de dansksindede, der bor her, de bliver jo indkaldt. De skal jo indkaldes, fordi de er jo en del af Tyskland nu, eller af Preussen der. De soldater, der de vender hjem, hvordan blev de så modtaget heroppe? Ja, der er jo mange problemer, for nogle kommer jo hjem som invalider, og nogle kommer hjem som og bliver begravet, ikke? Og der er også nogle, der kommer hjem og lever et normalt liv senere hen, men hvordan de bliver modtaget, det er jeg faktisk ikke lige klar over, hvordan om de bliver hædret eller hvad de gør, det er jeg ikke lige klar over. Nej, fordi i dag, der har man jo begyndt at oprette veteranklubber, og man tager sig af deres traumer og så videre. Ja. Det har der ikke, går jeg ud fra, ikke været så meget dengang. Nej, man har taget sig lidt af dem, og blandt andet op på kasernen her i byen, der blev der jo etableret en krigsinvalideskole, hvor de bliver uddannet i forskellige håndværk. For hvis man nu har mistet en arm, så kan man måske virke i et andet håndværk. Og der er også folk, der har fået lavet proteser i Frankrig, som får lavet nogle nye proteser hernede i Sønderborg. Der er også nogen, der har det dårligt, der kan blive indlagt på hospitalet op. Så der sker en del
på krigsinvalideskolen på kasernen. Jeg ville jo egentlig have spurgt dig om, om der var nogen krigserstatning eller noget til dem, der havde været med i krigen dernede. Men de fik vel en eller anden soldaterløn, går jeg ud fra. Ja, den har jeg ikke lige helt styr på. Det har jeg ikke. Jeg har kun det styr på det med krigsinvalideskolen, hvor de bliver hjulpet der. Ja, okay. Men i hvert fald så er det jo meningen, at det her med at lægge grænse og minde hvert år, det er jo den 11. november kl. 11. Det fortsætter. Der står vi her næste år igen. Ja. Vi er nøjagtigt det samme sted her ved mindesmærket på. Og det er kun i dag på grund af coronaen, at det ikke er officielt. Ja, vi har faktisk det ene år, hvor vi har en rundt af, der er vi oppe over 100 her. Så, men det var lidt begrænset i dag. Ja. Hvornår startede den her ceremoni, kan man sige? Startede en gang i 30'erne, så vidt jeg husker. Ja. Og det har så kørt tiden, jo? Ja, det har kørt tiden, ja. Hvor mange steder afholder de det her? Det gør man faktisk over hele verden, er der parader, og også ude i nogle af de små byer på Als, der har man også små højtideligheder. Så det er noget, man holder fast i alle vegne. Ja. Når du nu siger, at det står ude på kirkegården, så må det jo foregå på kirkegården rundt omkring også. Ja, det gør det. Det gør det. Og også på, i udlandet, på mange af de store kaserner, engelske og amerikanske og sådan noget, der holder man også, som vi gør her, på samme tidspunkt. Ja. Det gør man. Og i Frankrig selvfølgelig.